Ja, kom. Kom Kasper, kom. Flot. Flot. Kom nu. Falde Larsen. Kom. Tæt sammen. Hey, Magnus, vend rundt! Over midten. Kom nu over midten. Over midten med den. Kom nu! Kom, skub nu! Ja, det er godt. Kom nu, Magnus. Rigtig side. Vi skal altså lige give os lidt mere af det der, ikke også? Ikke det der sølv nu. Få den over midten! Ja, det er godt. Kom, få den over midten! Babal! Der er ikke helt... Ja da! Hey, Mark! Hey, vend rundt! Kom. Nej, det behøver jeg ikke, men I skal bare være på tæerne. Fald lidt. Tæt sammen. Ja, det er godt. Dæk det af. Kom, fortsæt. Kom. Sådan. Kom, skub op af. Ja, det var hurtigt. Kom, bliv ved. Den ryger ud. Det må ikke. Godt taget. Kom nu. Ikke stå og kig. Kom, Larsen. Kom, Larsen. 100%. Kom, retur. Kom. Godt. Kom, Magnus. Nej, men du står og kigger på ham. Kom nu. Jo. Okay. Du skal ud. Magnus. Du skal da ud og presse ham. Han er jo helt alene. Jo. Ja, men der er slet ikke nok bevægelse i det der hastighed i det der ben. Hold ned på jorden. Kom! Ja, Aline! Kom, spil den nu! Bagud med den! Godt! Tempo! Spil den! Aline! Kom igen! Nej! Rolig! Ja, det er udmærket! Kom, Magnus! Det er vores! Kom! Godt, udmærket! Ja, godt. Kom igen! Kom, pres! Mark. Skal over midten.
Kom. Ja, du over midten. Kom, over midten med jer. Godt. Spil den. Flot. Ja, det er udmærket. Flot. Spil den. Lad os nu på med de avle. Kom, bliv ved. Pres det. Godt. Slip den. Kom så med. Godt. Rolig, alene. Rolig, kom Kasper, kom. Kom. Hele tiden. Rolig. Godt. Rolig. Magnus, kom. Sådan. Han har målet. Nej, Thomas, du går frem. Du har målet. Kom nu, kom. Kom nu, tempo. Tempo. Spil den. Godt, se, der ligner det lidt. Hold ned på jorden. Tag ned på jorden. Ja, udmærket. Thomas, ja. Lars, nu bliver over midten. Nej. Kom, bliv ved. Kom nu, bliv ved. Sådan. Ja, udmærket. Kom, Bundgaard. Godt. Ja, kom. Udmærket, kom. Ind og find positionerne igen. For over midten. Over midten. Kom igen. Luk sammen. Lukke. Luk nu det hul. Godt taget, Thomas. Rival og Bundgaard. I skal altså lukke det hul. I skal lidt mere op på tæerne nu. Rigtig side af dem. Godt. Rigtig. Kom over midten med. Flot. Kom. Der er masser af tid. Raval, træk ind i midten. Bliv ved. Bliv ved, Thomas, bliv ved. Fortsæt, kom. Kom nu. Over midten. Ja, kom så. Godt. Kom. Rolig.
Kom, vi løber lige. Vi må lige ære os selv her. 12 sekunder. 12 Hold på den, hold på den. Du kan... Lidt. Også. Hey, dommer for fanden. Skyd! Tag skuddet. Kom så, Mikkel. Nå, for helvede. Hurtigt. Kom nu, træk nu fremad. Ej. Kom igen. Kom her, dreng. Undgår. Katten, du ødelægger din chance til sidst. Den har jeg gjort nu. Du tog den fra midten af ved baglinjen. Du skulle da helt ud til kanten, det ved du sgu da godt. Ja, men han skulle have haft et frispark. Ja, det kan da godt være. Ja.